Jamen, god aften ude, altså. I dag vil jeg spille lidt Slender. Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg vil sgu spille lidt Limbo, eftersom den fik 25 likes. Og jeg er dog taknemmelig. Og vi fortsætter, hvor vi slap. Som man siger. What the fuck? Jamen, det er klart, det er da fint. Det er kraftigt mig sjovt, der. Fy for satan. Nå, nu ved jeg da, hvad jeg skal. Dernede. Sådan. Easy. Oh fuck. Lige med reflekserne, er klar der. Ja, men I må endelig, eller venligst gerne, skrive i kommentaren, hvis I har nogle gode idéer til noget, jeg skal spille. Hvad fanden? Nå, den er jo ikke ægte, altså hvad fanden tænker jeg på? Åh, din nar kommer. Asshole! Ja, det var lidt nok. Jeg tror, jeg skal dræbe dem, der det går rigtig sjovt. For helvede, hvad fanden er det? Hvor fanden i helvede? Det var sgu da mærkeligt. Nå, så skal jeg jo tilbage, det er jo helt indlysende, det der. Ja, det var sgu. Kommer der ikke ind mere? Hvor det var lige over. Prøv lige at se. Åh, der er to. Hvad fanden. I skal sgu have nogle testringe. Skal fandme ikke stå deres på smart. Det kan jeg lige godt sige, at nu er jeg. Ja. Der var sgu langt op, så er sgu hårdt. Wow. Det var da ret barsk, det der. Ja. Jeg vidste. Det er sgu nogle bad guys, dem der. Jeg skal væk, det er da helt. Død! Men jeg måtte så ikke komme væk, på grund af den trollede mig. Så nu, jeg tror jeg skal gøre sådan. Der, og så, ja. Det. Åh, de kommer sgu ikke tilbage, det var sgu godt. Nej, jeg skal sgu ikke derovre, det giver jeg sgu ikke. Fuck, hvor smart. Hvad? Hvad fanden laver han? Fuck, de er jo ultimative trollers, dem der. De troller mig. De trollerlaller. Ja, yeah, men så må vi bare ud og løbe en lille tur her. Det er jo også dejligt. Ej, nej. Ej, svøm! Åh, der er sgu da en båd der. Og jeg hader den der. Hvis den spiser mig, ikke så? Okay, det. Okay, så jeg skal tage båden. Nej. Pis, helvede. Wow, drop den her om den. Nu skal du synd. Hvorfor kan den gå i vand? Eller hvorfor kan ham ikke svømme? Det er jo bare helt dum. Okay, hvad fanden skal jeg nu? Kan du trykke på den? Kan du gå ned? Ja tak. Fuck, du er egentlig vældig, det der. Nej, jeg vil ikke dø. Måske skulle jeg tage båden med eller sådan noget. Hvad fanden i helvede er det for noget? Og det har jeg ikke tid. Så lad det være. Hvorfor skal man til det der? Jeg blev helt dårlig indeni. Blev helt psykisk syg. For helvede. Ja. Jeg ved altså ikke helt, hvad man skal nu. Det er så frustreret. Men jeg regner med, at man skal få den til at trykke derpå. Imens man selv skal løbe.
Yes! I made it! Nej, nej, nej. Oh, jeg troede ikke, du kunne forbi dig. Og lige ved at skive mig selv i buks. Jeg bliver så bange. Ja, det var der ingen grund til. Oh! Yes, den døde! Victory is our. Nej, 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 nej. Nå, jeg skal skylde bare ned her. Døg med dig, din! Oh. Fuck, den døde grumt der, mand. Fuck, jeg blev en vagn der. Fandme skræmmende, det her. Nå, du kunne ikke lige gå over der, din nar. Kæft, det er lige uhyggeligt, det her spil. Yeah. Ud at gå i det blå eller grå. Ud at gå i det grå. For det er jo rigtig sjovt. Man får lov til at glide ned ad en vej sti. Okay, der er pænt mange piger. Fanden. Nej, det er løgn. Det er løgn. Nej. Kan jeg ikke bare dø? Nej, du er pænt død. Og hvad? Kan jeg ikke gøre noget med dig? Måske kan jeg trække den. Hvad fanden var det godt for? For helvede, jeg synes du ikke bare bevæge dig, mens du ved det. De er jo... Ej, de fiffer satan ikke langt der. Så får jeg lige røv i munden der. Jeg skal over her. Det er sgu da noget mærkeligt noget, det her. Åh, der må lige ligge pænt under der. Åh. Åh, hvad mand? Hey, er han levende? Hej, hvad så? Hej. Fanden. Kan jeg redde ham der, eller? Pæmmer er død. Ja, det er sgu ikke spændende. Øj. Ah. Meget nice sted på den, på den sti. Hvad fanden skal jeg med den? Ah, okay. Nu er så ret lige indlysende alligevel. Ej, fy for satan. Der er sgu da gusten, det der. Hvor der er vand. Måske dør jeg. Hvis jeg dør, det er sådan lidt. Så det er så bare dumt. Måske skal jeg hoppe på linen. Jeg har da også bare rigtig gode dage, og det er helt sikkert, der var den bedste, der var den bedste. Det kører jo med, som smøret i en risengrød, eller hvad man fanden nu siger. Okay, det er pænt badass der. Fanden laver han? Det var sgu da dumt, det der. Fucking retard egentlig. Ultimativetart.dk, man. Oh fuck. Jeg tror ikke, jeg skal derned, for så er jeg pimmer død. Og nu hvis jeg snyder med lunder. Ja, det var bare godt forsøgt. Jeg regner med, at du skal tage et lige og putte det ned. Det kunne måske være en mulighed. Ja. Oh. Yeah. Det var sgu da meget smart. Nu tænker jeg jo helt klart. Måske skulle jeg lige om på den anden side, så jeg ikke selv fandt med. Det var måske en idé.
for det genialt. Det var fem. Så sprøjt bare om blod, mand. Hå? Fy for helvede, jeg skal sgu ikke nærmere med dem der. Fy for fuck. Hvad laver de? Psykopater, mand. Nej. Åh, oh, jeg troede lige, jeg skulle dø. Hey, hej, hvad så er der? Pæm var død. Yeah. De må sgu da lige give en advarsel. De troller. De troller jo en, totalt. Så er det sikkert, du må omvendte. Fucking vis os. Don't think you can get me, bitch. Oh fuck. Ej, så er de jo også bare dumme. Og så er jeg lige så dum selv. Klovhed. Okay. Åh, jeg troede det var den anden. Hvad fanden tænker jeg på, mand? Det går sgu ikke lige så skarp. Og så kommer der. Ja, hop. Skal jeg over her, så skal de følge efter mig, og så skal jeg... Ja, kom så. Okay, hvad fanden var det, du skulle have? Nå, sådan. Kan I dø med jer, da? Ja, det var også bare flot at falde i sin egen fejl, ikke? Kom så, dø! Fucking table. Kæft for, det er bare sjov. Jeg har lige set noget, der er sjovere end det her. Vi kravler ned af stien, vi kravler ned af stien. Vi går lige ned i kælderen og så et kig på, hvad der sker. Jamen, det var sgu alt for i dag, drenge. Jeg håber, I kunne lide det. Og husk nu at sige til, hvis I vil se nogle andre spil. På dansk eller på engelsk, whatever. Men vi ses. Håber, I kunne lide videoen. Adios, senoritas.